aftens gæster i dette afsnit af Til Druk hos. Velkommen. Aftens vært, Ulla Grøn, kendt seksolog og kvindelig fortaler for rødstrømpebevægelsen, kendt fra bogen Lyseslukker går ikke, hiv bollerne ned. Alder er bare et tal. Vulva består. Vi skal snakke, vi skal le, vi skal græde, vi skal føle, vi skal røre, vi skal have det fantastisk. Det er, hvad jeg lægger for i dag. Jeg hedder Johnny Ras, og I kender mig nok som dommer i Idols. Jeg er albumaktuel med Schoolyard, og det er et album, der handler om at gå tilbage til den indre gadedreng. Det, jeg ser mest frem til i aften, det er se nogle dejlige damer med nogle store kasser. Jeg hedder Merete Søgren Jensen, politiker. Jeg er glad for frimærkesamlinger. Jeg ser frem til nye bekendtskaber, om Herren vil det. Amen. Hej, jeg hedder Melanie K. Ex-voksen skuespillerinde og er gift med min kære mand George. I kender mig nok mest som hende, der var i baggrunden i store titler som Double Anal Fisting. Hjemme hos Ulla Grøn er humøret højt. Så happy. Ulla er så happy. Og med de sidste forberedelser færdiggjort, er aftenen så småt ved at gå i gang. Det jeg ser frem til, det er at møde Johnny Ras og Melanie. Han er sådan på min to-do-list. Men Johnny Ras har valgt at lægge aftenen ud med at tage en snak med Merete Søgren. Du skal se her, Merete. Hende her, hun hedder Stephanie. Merete og jeg, vi svinger. Merete og jeg er kammerater. Vi forstår hinanden. Hun er sgu en af gutterne, men så viser jeg hende alle de her piger, jeg er sammen med, og det er som om, hun ikke forstår det. Der er ingen grænser længere. Jeg går igennem dem en efter en. Og hende her, det er hende, jeg ser nu. Hun hedder... Jeg kan ikke huske, hvad hun hedder. Og det lader til, at Merete Søgren ikke helt har vidst, hvad hun er gået ind til. Jeg er virkelig ikke for alkohol, og jeg er virkelig absolut ikke for cigaretter. Nej, jeg gør selv ikke sådan nogle ting. Jeg kan ikke se, hvad det skal gøre godt for. Det Herren ønsker, er det, jeg følger. Efter den dybtfølte samtale indtager Johnny Ras og Melanie K. dansegulvet. Aftens vært ser sit snit til at deltage. Jeg har sgu lært lidt tricks, ikke? Hvad skal det blive af os? Føl musikken, penetrerer øjeblikket. Jeg synes, det er nogle dejlige kvinder og nogle dejlige kroppe og former. Det er det, der jeg lægger meget vægt på, at det er kvinder, jeg er sammen med. Det er derfor, jeg har sagt ja til at være med. Da jeg ser, de danser, så og de har et øjeblik, hvis jeg skal være helt ærlig, så jeg har sgu ikke rigtig opdaget det. Jeg var sgu lidt pisse. Det er sgu lidt pinligt, men man må jo flytte sig, ikke? Altså, ungdommen skal jo have plads. Ulla Grøn har gjort sit indtryk tidligt på aftenen. Ulla er ledt af djævlen, og jeg mener det i bogstaveligste forstand. Den festglade Melanie K. sætter ikke pris på Merete Søgrens attitude. Jeg synes, at Merete, hun er lidt af en dødbider. Altså, jeg skal være helt ærlig. Altså, jeg synes, hun er super stenet. Det festlige selskab giver Merete Søgren følelsen af at have forrådt sin Gud. Undskyld! Men heldigvis har hun redningen lige ved hånden. Altså, Merete sidder med Bibelen, og jeg er jo også meget spirituelt anlagt, så jeg forstår jo godt, at hun er digging into that kind of shit. Jeg har taget min bibel med, fordi jeg tænkte især, at Melanie K. kunne bruge Herrens ord. Jeg har altså rigtig godt kunne lide Kanye West og Jesus. Hun var egentlig ret modtagelig og ret skøn at snakke med om det, og jeg følte egentlig, at hun tog det til sig. Og vi endte med at have en rigtig fin snak. Mens Merete kigger væk, så putter jeg noget af mit partypulver, som jeg godt kan lide at kalde det, ned i hendes drik, fordi jeg tænker, altså hun har brug for noget mere party. Hun er ret stram. Altså jeg mener bare, prøv at se på hende. I den anden ende af lokalet har festen taget en drejning. Så skatter. Vi finder din mand derude. Det der sker, da
Johnny Boy, Rassi, frisk miljø. Vi finder din manddomsskade. Var rolig. Ulla har svaret. Ulla, siger han. Ulla, det går godt, Ulla. Det går rigtig godt, men... Og så begynder han at græde. Jeg tænker, det er en manddomhed. Johnny. Hun rammer mig dybt i hjertet. Hun kommer ind et sted, hvor ingen andre har været før. Så derfor tilegner jeg mit nye album til Ulla, som skal hedde Røde Hænder, som handler om folk, der klapper af mig. Jeg er centrum. Jeg er Johnny Rask. Røde hænder, der bløder, fordi man er klappet for meget. Så. I mellemtiden har Merete Søgren lagt Bibelen på hylden. Det var skønt at se hende få lov at danse. Men hvor var det trist, at det er det, der skal til. Da hun har så meget sensualitet, den stive svinger. Merete inspirerer mig også til et nyt hit, som skal hedde Livet på en løgn, der handler om at tro på noget, men at gøre det modsatte. Og det er det, jeg ser Merete, hun gør. Hun tror på Gud. Men gør hun det alligevel? Det er som om, det... Det er det rene selvmord, og i en skolelys. Efter en hyggelig aften med nye bekendtskaber og utallige uforglemmelige oplevelser er festen ved at være forbi. Det var en dejlig aften. Ulla er glad. Ej, men altså, jeg synes bare, at aftenen har været så skøn. Jeg synes, det har været en Lexus-aften. Så... Ej, jeg ved slet ikke, hvor mange stjerner må man give. 5 stjerner til Ulla, fordi hun er en så dejlig pige, og fordi jeg bare har haft det så sjovt. Jeg giver 3 stjerner, fordi at jeg ved, at jeg kunne have gjort det bedre end Ulla. Man kan jo ikke blive andet end glad. Det har jo været en dejlig aften.